Goddag, vi er de slemme drenge. Det er mig, der er slem. Det er mig, der er så er du om på den anden side og slår dig i hovedet, mand. Så bytter jeg op for det her. Hvem er han største, mand? Jeg skulle lave chili challons. Challons! Hvor kæft, det er en lyd. Så ved du hvad, vi vil bare gå i gang med det, ikke? Med. Skål! Okay, så 3, 2, 1. Det er jo sjovt, fucking dumt. Jeg tror, jeg var... Fuck, det er bad, det her. Hvad? En glas på mig? Fucking... Jeg vil gerne sige, får vi for det? Nej, vi vil ej. Give me bills. Jeg vil gerne sige vel det. Tak fordi du så med. Hvis I er en dreng. Like. Subscribe og abonner. Peace out.